Ja, jeg har et lille input til jeres aflevering. Der hvor man har ligesom en stykvis funktion, der kan man skrive den op som to forskellige funktioner, som man kan se her. Og så lave et interval for den ene og lave et interval for den anden. Så har man ligesom to funktioner, og hvis man så skal finde ud af, hvornår er y5, så kan man jo se, at det er den der del af funktionen, der ligesom rammer op i 5. Så er der simpelthen lavet skæring mellem den der, og så lige den der. Og det er jo så i det her tilfælde f. Så den skærer ikke g. Og det er meget vigtigt, at man viser skæringen her. Nå, men det der var det allervigtigste, jeg vil sige, det var, at I laver en regression, og det er jo nemt nok. Og der skal man lige huske at vise i hvert fald sådan et skærmbillede her. Man skal også helst have herude, at man kan se de tal, man har tastet ind. Men ellers et fint skærmbillede her, hvor man kan se, at man har brugt regressionsmodellen lige her og fået tallene ud der. Så er altså spørgsmålet, er det en god eller en dårlig regression? Og der er det altså vigtigt, at man kommenterer det rigtigt. Så, residualplottet. Lad os se, hvad der står her. Det er et godt residualplot, fordi man ikke kan regne ud, hvor den næste prik er, og det svinger både positivt og negativt. Nemlig, ligger det tilfældigt over under stregen, ergo er det godt. Men, det er kun én ting, I skal vurdere. I skal også vurdere noget med, hvor meget ligger de over under stregen. For eksempel, hvis nu den der ligger nede på minus 1, 1, er det meget? Eller her, det der, det er så 0,3, er det meget eller lidt? Og der er man jo nødt til at kigge på y-værdierne, for hvad er 1 i forhold til y-værdierne? Og lad os se y-værdierne, det er så noget omkring 43. Så 1 i forhold til 43, okay, det er så noget i plus minus en halv procent. Så det vil jeg sige er ikke særlig meget. Så derfor vil jeg sige, at det her er en god regression. Men man skal altså huske at vurdere størrelsen på residualerne, og ikke kun, hvordan de ligger. Ja. Og så er der en ting mere. Og det er, at når man skal prøve at tegne, hvordan kan min graf måtte se ud heroppe i opgave 9, så kan man godt tegne den her graf, den er rigtig nok, men man skal jo argumentere for, hvorfor det skal se sådan ud. Man skal fx sige, at jeg kan jo se herovre på fortegnslinjen, at der må være et minimum ved x-linjen 3, fordi der er f-mærket 0, og den er negativ og positiv. Der må være et maksimum ved y-linjen, så derfor har jeg sørget for, at der er et maksimum ved y og et minimum ved, maksimum ved 3 og et minimum omvendt. Man skal argumentere rigtigt, og ikke som jeg lige sidder og formler her. Og at den starter ved x-værdien 0 og y-værdien 5. Slutter og så. Ja, husk det. Det var input for den her gang.